det, som gjorde, at jeg synes, det her projekt, som det var for mig, var enormt spændende, var, at Charlotte, hun har den traditionelle danske lægeuddannelse, men samtidig også griber fat i nogle ting fra andre steder i verden, som jeg interesserer mig rigtig meget for, og som jeg synes mangler en gang imellem i den danske lægeverden. At man ligesom ser på kroppen som en helhed, men ikke bare ind på, når har du ondt i knæet, jamen så kigger vi på det, og så ser vi, hvad vi kan gøre for at få det helbredt. Men man glemmer, synes jeg, at se på hele kroppen. Og det gjorde, at jeg følte, at der var en tryghed i, at hun var lægeuddannet, men samtidig kunne jeg godt give mig hen til de ting, jeg egentlig havde lyst til at udforske. Fordi jeg føler, at der er noget at hente der. I at hvad man spiser, og motion, og hvordan du lever dit liv, og netop sådan noget med at meditere. Så derfor synes jeg, at det var enormt berigende for mig at være med i. Altså jeg synes, det har været godt at blive bevidst om de ting, jeg måske egentlig godt vidste i forvejen. Noget af det i hvert fald. Blandt andet det med, at jeg har meget syre i min krop. Og så få nogle råd og en vejledning til at kunne gøre noget ved det i min dagligdag. Det har jo været en stor gave faktisk at få. Fordi jeg har egentlig ikke rigtig vidst, hvad jeg skulle gøre. Jeg har godt været klar over, at jeg skal nok ikke spise så meget syreholdig mad. Men måske jeg har rodet lidt rundt i det. Og det der med at få sådan en skabelon for, hvad jeg kunne gøre, det har været rigtig, rigtig godt. Og allermest kan man sige, for mit vedkommende har det været godt, at jeg har kunnet bruge det faktisk i mit erhverv. Fordi det er en stor gene, når man synger, hvis man har rigtig meget syre. Fordi jeg havde faktisk så meget syre på et tidspunkt, at jeg gik ind og fik mavesår. Og de dampe, der kommer fra så meget syre i maven, de går op og hæver stemmebåndene op. Og så synger man jo faktisk på nogle stemmebånd, der er hævet. Og det kunne jeg virkelig mærke effekten på min sidste turné. At jeg havde ikke de problemer, og jeg var ikke så træt. Det er hårdt, når man er på turné i 30 dage træk og skal synge hver dag og samle sig op til at give noget fra sig hver evig eneste aften. Og egentlig registrerede jeg det første sådan i forløbet henne i midten af forløbet, hvor jeg plejer at blive sådan lidt turnétræt, at den træthed havde jeg ikke. Jeg havde stadigvæk energi, når jeg skulle på scenen. Jeg følte mig let i kroppen. Så jeg vil sige, at jeg har haft rigtig meget ud af det. Altså sådan nogle små ting som, at jeg kunne lægge mig ned på siden, når jeg havde spist, hvis jeg følte, at det kunne gøre lidt ondt i maven. Det kunne jeg godt en gang imellem have. Med den ene arm op over hovedet og lægge mig ned på venstre side, så fik man gang i fordøjelsen. Og det kan man faktisk mærke lige med det samme. Og den mælk, jeg skal drikke mælk om morgenen, hvor jeg putter vanilje og kardemomme og gurkemeje og ingefær og kanel i. Det er en god måde at starte morgenen på, og så smager det jo fortrinligt. Det er faktisk som at få en lille dessert. Det er en god måde sådan at få gang i kroppen på, uden at man føler, at man belaster den hårdt. Og jeg er egentlig ikke så sulten om morgenen, så det passer mig rigtig godt, at jeg starter med det, og at der så går et par timer, inden at jeg spiser havregrød for eksempel. Så jeg har haft rigtig meget glæde af de ting. Altså jeg vil sige, jeg stadigvæk falder lidt tilbage i nogle gamle vaner. Og så skal jeg lige egentlig begynde at mærke, at jeg begynder at blive lidt træt igen. Og så går jeg tilbage til det igen. Og jeg tror, det kan godt være lidt langt forløb, inden man egentlig får det sådan helt implementeret i kroppen. Men jeg tror så også, at når man så på sigt får det, så får man rigtig meget overskud af det.